Vi sidder her i Vejle. Vi har taget denne lange tur fra København til Vejle. Det skider den så ikke at dukke op, og det er min opkald for en luder, hvis du ser det her. Så. Det var så svært, når man er i koppen på sig. Ja, vi får en lille Vejle, okay? Vi har kort, der er 23% på. Lille luder ignorerer os. Og slukker sin telefon. Jeg overvejer at sætte mig pisse i hjørnet. Hvorfor er der ikke nogen steder, hvor der står veje? Hvorfor er der ikke, jeg ved ikke, en butik, hvad kan jeg spørge? Okay, og 3, 2, 1, Du kunne godt have noget over. Din fucking luder. Nej, jeg hader dig så meget lige nu. Vi kunne godt have noget over. Hej, vi er ved destinationen nu. Men vi tør ikke banke på, for det er også lidt hængepatter creepy, ikke? Vosse, du er meget sød, ikke? Men det der er det private område. Jeg lukker min jakke. Ja, du er sød, ikke? Men tag til Lene. Tag til Lene. Okay. Dalmatiner. Okay, så var vi relevant. Så var vi bare irrelevant. Much. Jeg tror, det er svært. Jeg har fundet et flot blomster. Jeg tror, du kunne se, hvis vi lå ind og plukkede noget løb. Ja. Kom. Men den er pæn. Wow, du går flot. Det er catwalk. Wow. Sexy mama, bitch. Så har vi lige været ude og købe nogle blomster til Jenny. Jeg sagde i hvert fald hjemme. Ajax, vi er her! Ajax, din kanin! Hej, Musi! Hej! Hej, Moni! Yeah, kan du åbne håndtaget? Kan du åbne håndtaget? Nej, Ajax! Ajax! Musa! Ajax! Kan du åbne håndtaget? Kan du åbne håndtaget? Kissa! Ajax! Vi er lige blevet brændt af en hund. Det var fordi, at vi skulle tage... Ej, stop det! De er gode pomfritter. Ja, så nu sidder vi i bil med Janni. Hun skal køre os op til stationen. Ned til stationen. Ja. Wow, det er helt underligt at tænke på, at du kan køre bil, Janni. Nej, det er. Bus 9! Står der ikke højt tøjstræk? Nej, Vejle Trafikcenter. Okay. Det der er næsten det samme. Skal vi smutte på den? Hip! Lav lige et vildt loop. Loop? Jeg kan ikke dreje på hovedet. Vi sidder i toget. On our way home. Vores Vejle-tur er ved at slutte klokken af 19.49. Vi er faktisk allerede ude af Vejle. Som I nok kan se, hygger vi os i toget. YOLO, bitches. YOLO. You only live once. That's the motto, nigga. YOLO. Don't wake me up. I'm waking you up. Så god med orgasmer. Hvad lige der? Så god med orgasmer. Man får kun én ad gangen. Men okay. Traveling the road less known is where I wanna be. My compass directing, electing an open road with golden trees. But there's an old man in need on the ground. I try not to make a sound. He holds out his hand as I walk away. I hear him say, please don't be a stranger in my place.